Thomas, tårnet i dag, hvordan oplevede du det, eller ugen som sådan i det hele taget? Ja, det var skidt jeg spillede ikke specielt godt i den her uge, jeg kunne ikke rigtig holde bolden i spil, som jeg gerne ville, men de første to dage pottede jeg skidt, men så pottede jeg bedre i weekenden, men spillede faktisk rigtig dårligt i weekenden, synes jeg selv, men ja, men altså det er et tegn på, at tingene de er bedre, når det er sådan, at man... når man føler, at man spiller forfærdeligt, og så alligevel at få de resultater ud af, eller få et resultat ud af det, som resultatet kan ikke bruges til så meget, men man får spillet fire runder alligevel, og der har været mange gange i år, hvor jeg synes, jeg har spillet godt, og kun har spillet to runder, så det er et tegn på, at tingene de går i den rigtige retning, at man alligevel har fået klaret kottet, selvom man ikke føler, at tingene hænger sammen. Men det er lidt ærgerligt at komme fra at spille rigtig godt de sidste to uger, og fik ikke de resultater ud af, som man måske har fortjent, så i den her uge, så havde jeg ikke fortjent at være her i weekenden, men man klarede alligevel af det, så man skal tage de ting, som kommer, og så er det bare videre, men der er lidt arbejde at lave for næste uge, for dernede, der slipper man ikke afsted med det, som jeg gjorde i den her uge. Og det er altså de fulde slag, du snakker om, når du siger, at du ikke spiller godt. Ja. Ved du, hvor du vil have det hen? Altså, er du klar over, hvad det er? Jamen, altså, de sidste to uger har jeg følt, at jeg kunne gå på bolden lige så hårdt, jeg vil, uden at bolden kan gå venstre. Men det er i den her uge, der har jeg følt, at der er et venstre slag i mig. Og det er, når jeg har den, der går venstre, så kæmper jeg altid lidt med det. Og i den her uge, der følte jeg hele tiden, at jeg var på grænsen hele tiden til, at der kunne komme en, der gik 20-30 meter i venstre, og så er jeg ikke komfortabel, og så begynder jeg at styre bolden, og de sidste to uger har jeg bare kunne slå til den lige så hårdt jeg ville, uden at jeg har været i problemer. Den her uge, der skulle følge, at jeg skulle styre den lidt, så jeg er på dag her nu til, inden vi starter på Valderrama, til at prøve at få det på plads, for på den bane, der i hvert fald ikke er der ikke muligheder for at og ikke, hvis man ikke spiller ordentligt, så er det meget hurtigt exit. Så brug de her dage til lige at finde tilbage til, hvor jeg var for en uge siden. Hvor du er mere fri ind igennem bolden, eller hvordan man kan beskrive det? Altså, jeg følte i sidste uge, der følte jeg bare, at hele tiden jeg kunne stille mig op og sigte på fladet, og så kunne jeg slå til den, ligesom jeg har lyst til at gå på den lige så meget, som jeg har lyst til, uden at bolden kunne gå venstre. Og det er altid det, vi søger, at man, den, der går venstre, det er altid den, der destruerer scoren, hvis den er der. Så, hvis det er sådan, at jeg kan finde tilbage til det, så, og når det kun er en uge gammelt, så er der jo stadig nogle muligheder for at finde det frem. Så det er lige et par hårde dages arbejde på rangen i Valderrama, så forhåbentlig så er vi klar igen til på torsdag. Det glæder vi os til at se, Tom. Okay. Tak for det. Godt.